Hej, jeg hedder Lars, jeg er 76 år og pensioneret anæstesisygeplejerske og bor her i Kalundborg. Jeg har været amatørskuespiller i 35 år. Jeg flyttede til Kalundborg fra en landsby, hvor man dengang havde et modem, som kørte over telefonnettet med, jeg tror det var 56 kilobit. Og kom til Kalundborg og skulle have en ny udbyder, og der valgte jeg Kanet, fordi det lå her lokalt. Jeg bruger internettet til alle de her ting, som mail og søgninger på nettet, og indkøb nogle gange, ikke så tit. Og så streamer jeg film. Når jeg har valgt Kanet, så er det fordi, det ligger lokalt, og det er nemt at komme til, og de forstår mine problemer. Nej, jeg går ikke meget op i prisen. Jeg synes, jeg får et godt produkt til en pris, jeg er tilfreds med, og så må det blive sådan. Skide godt.